Du undrer dig måske over, at denne uges testbil er så beskidt, som den her Nissan Qashqai er. Det er den faceliftede Qashqai. Men det skyldes, at det mest SUV'ede eller offroadede, den her Qashqai den bliver, det er, når du lader være med at vaske den i 2 uger. Især her på topmodellen kan man godt bemærke, at der ikke er tale om en SUV offroad model. Den kører på 19-tommer fælge, dækkene hedder Sportmax, og det giver nogle rigtig gode køreegenskaber på landevej. Den er faktisk utrolig behagelig at køre på motorvej også, og retningsstabil og en dejlig rejsebil. Men at køre offroad og i vandhuller, det er den ikke så god til. Herinde bagved den beskidte Nissan-logo, der ligger der en radar, som arbejder sammen med den automatiske nødbremse, som gør, at bilen den kan stoppe for stillestående biler. Og det er en del af den tekniske opdatering, som Qashqai har fået her i forbindelse med sit første facelift i år. Qashqai er jo en bil, som er en lidt højbenet type, så den fylder jo rigtig meget landskaber, man tænker, det er da utroligt så god plads, der er i sådan en bil. Det vil være det første, de fleste vil tænke. Men hvis vi tager et lille kig herind på bagsædet, der er der faktisk ikke sindssygt meget plads. Og man tænker lidt, kæmpe bil, men lidt ærgerligt, at man ikke ligesom får noget for pengene her om på bagsædet. Lækre lædersæder er klart et af de store plusser ved den her Tekna Plus udgave af Nissan Qashqai. Men den har også mange andre fortrin, som f.eks. panoramasoltaget, eller LED-forlygterne, eller den her fine skærm, hvor der er navigation i. Men faktisk skærmen, der savner vi en bedre opløsning. Det kan vi se, konkurrenterne er begyndt at få nu. Og der mangler også Apple CarPlay eller Android Auto-forbindelse til din mobiltelefon. LED-forlygterne, de giver faktisk et ret fint nørlys. Det lange lys er lidt mere so-so, men vi savner her især, at det også er adaptivt, at den selv kan maske af for de biler, der er modkørende, så du altid kan køre med langt lys på. Og sidst men ikke mindst, så synes vi, at farpiloten, den er meget fin, når man kører alene, men lige snart der er andre biler, vil vi gerne have, den er adaptiv, og det kan du end ikke købe som ekstrastyr PT. Det kommer senere. Med faceliftet Qashqai er modellen blevet opdateret, men den er også i en klasse, hvor der nu er rigtig mange konkurrenter, som er blevet super skarpe. Og der begynder Qashqai'en her med den her basis benzinmotor og automatgearet og halte det lidt efter konkurrenterne. Der er dog stadig tale om en rigtig god bil, så selvom der ikke er så meget plads på bagsædet, så får du et væld af udstyr til ikke særlig mange penge. 330.000 kroner koster den i øjeblikket. Så meget SUV for pengene stadigvæk. Elsker du de smukke lædersæder, så er det den rigtige bil at vælge. Skal du have meget plads, så bliver du nødt til at køre en anden vej.